Nå, moren jeg var hjemme i dag, hun tog afsted i morges, og kom så hjem og var hjemme et par timer, fordi hun havde noget arbejde, hun havde fået gjort tidligere fri, eller tidligere færdigt, så hun havde mulighed for at komme hjem. Det var skide fedt. Fordi så fik jeg lært nogle ting angående deres strygning. Og det er især deres strygning, der har freaket mig lidt ud, fordi det er bedstemoren, der har vist mig, hvordan tingene skal gøres. Hvordan det skal lægges sammen, og hvad der skal stryges, og hvad der ikke skal stryges. Og der har faktisk ikke været noget, der ikke skulle stryges. Altså, det har været alt, der ligesom har skulle stryges. Og det har jeg haft det sådan lidt mærkeligt med, fordi når man står med 10 kilo vasketøj, så er det bare sådan, jamen sokkerne, de skal vel ikke stryges, og altså undertøj, det skal vel egentlig heller ikke stryges, altså hvorfor sådan, er du sikker på det? Og det skal ligge sammen, sådan her, og foldes til små bitte pakker, og jeg har bare tænkt, det er jo spild af tid, det er jo spild af et godt menneskeliv, ikke? Men så kom moren hjem, og så spurgte jeg hende, hvordan der var ledet, og hvordan var det nu lige, at det her, de skulle lægges sammen, og hvordan var det nu lige, den at den skulle stryges. Og så sagde hun, det der, det skal du altså ikke tage dig særlig meget af. Det er altså bare Granny, der går lidt amok med det. Og så sagde hun, det er de der pensionister, og de har jo alt den tid i verden, de skal bruge. Vi andre, vi har jo ligesom ikke så meget tid, så det skal du ikke tage så højtideligt. Du smækker det bare lige op, og så stryge. Og undertøjet, det skal du altså heller ikke stryge. Det behøver du altså virkelig. Og